I dette screencast der skal jeg forklare, hvordan man i et dynamisk geometriprogram danner følgende figur ud fra Salomons sejl. Jeg har valgt at bruge GeoGebra, og her der vil jeg jo selvfølgelig først lave et regulært polygon med 4 kanter. Og så vil jeg så finde midtpunktet i dette polygon, og det er her. Herefter så vil jeg dreje hele figuren her om sit eget punkt, og den skal cirka være 45 grader, fordi så får man Salomons sejl. Nu vil jeg så fjerne de her midterfarver, der er i. Det gør det lettere senere hen. Og så vil jeg fjerne det her midtpunkt her, sådan så det ikke kommer til at forstyrre senere hen. Herefter så går jeg ind i og laver en linje i den her. Og derefter så vil jeg så spejle hele figuren i den linje. Det kan jeg så gøre igen ved at lave en linje. Den skal være rimelig ret. Og så vil jeg spejle hele den figur i den linje. Og igen kan jeg så lave en linje, hvorved at jeg spejler hele den her figur i den linje. Som I kan se, begynder det at udvikle sig nu, og nu vil jeg så lægge det over i et paint, som jeg allerede har gjort lidt. Start forfra her. Og så kan man så male hver anden af de her figurhjørner. Sådan her. Og resten skal jo så bare slettes på forskellige vis. Hermed er der så lavet Salomons sejl. Eller i hvert fald sammen figuren, som jeg førhen viste.